Digevinget står der på skiltet, hvis det bare det kamera der, det kan stille skarpt og ikke sådan fade ud og fade ind hele tiden.
se min nabo Maria ude hjemme, tror jeg. Og idioten Mogens Elkær, ham før krig mod mig, han er hjemme. Lyset i hvert fald slukket i hans taglejlighed. Heldigvis. Derfor kan det selvfølgelig godt være det. Jeg tager for fanden lige at stille skarpt. Så hjælper det lidt indtil videre. Mogens er hjemme. En kraftig idiot. Jeg vækker mig garanteret i morgen ved 7-tiden eller sådan noget. I morgen tidlig. Med høj lortmusik. Og trut i sit dumme horn. Nå. Nu er der stop her. Og det der kamera, det er sgu da helt ustyrligt.